Hej Jonas. Hej. Hej. I dag er det den 17. december. Og i går byggede vi Star Wars. Ja, det var vildt sjovt faktisk. Det var faktisk rigtig sjovt. Ikke tilfredsstillende, men sjovt. Det synes jeg var meget tilfredsstillende. Din var også meget pænere end min. I dag skal vi bygge pakkeleg. Flere pakker. Hey, hvorfor er der så mange pakker? Hvor lang tid har vi, Jonas? 5 minutter! 5 minutter! Så skal jeg lige have et ur. Vi skal lige forberede os her. Ja, det gør vi ikke. Det gør vi, nemlig aldrig. Nej, det går ikke. Det glemmer vi. Så skal man forberede sig. Jamen, søtøren. Er du klar? 5 minutter til pakkeleg. 3, 2, 1, go! Så ned igen, nu er vi bygget 10, 9, 8, 20, 6, 5, 4, 3, 2, jeg er færdig! Færdig! Eller, slut. Tak for, at I så med. Så skal der pakkes ud. Jeg kan ikke se, hans pakke i dag, det er helt fæsentligt. Så skal pakkes ud. Okay, Anders, velkommen. Tak. Til pakkeleg. Jeg håber, du har terningerne. Mega blocky. den er faktisk meget mere detaljeret end min. Den er faktisk blød. Flid. Den fedeste detalje til det her. Og det er raflebær. Raflebær med terning. Ah. Selvom jeg har faktisk aldrig brugt raflebær til en pakkeleg. Det er jeg. Har du det? Ja. Hvad er det herovre? Det er ekstra gaver. Det er bordet, hvor hun er gaver. Det har jeg heller aldrig prøvet. Det har jeg heller ikke. De er ret store, de her gaver. De kan alle sammen være på bordet. Sådan cirka på størrelse med ens hoved. Det er faktisk en vildt stor gave. Nej, det er det faktisk ikke. Det er bare dem, der har store hoveder. Ah, videre! Jonas, du vinder. Rens low. Tada! Nej! Det er min terning. Den har, du kan kun slå etter. Ja. Åh, den er ondt, den der. Så, den er virkelig kedelig pakkeleg. Jeg var lige ved at bygge mennesker, og så tænkte jeg, nej, der er kun 30 sekunder tilbage, så det var vinder. Nej, den der, den kan jeg faktisk lige vælge. Jeg synes faktisk næsten, der er mere terning i den. Altså, den ikke mere terning, den ser bare bedre ud. Og terningen, den er fint. Men jeg er ked af, at jeg ikke fik mennesker. Nå. Jamen tak, fordi I så med. Det var ikke det mest spændende, fordi det igen var pakker. Men sådan er det. Det er svært at finde normalt på 24 emner. Tak, nu lever de væk lige nu. Det er svært at finde 24 emner. Og næste år. Hvis vi laver det næste år, så skal vi nok ikke lave så mange med pakker. Er der kun 12 emner? Så bygger vi det meget igen. Så fortolker vi. Der er kun ét emne, vi fortolker det 24 gange. Gave. Gave. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i morgen.